er den sgu god nok, den her. Du går bare amok, Torsten. Jeg har set folk bygge nogle helt sindssyge vægge. Jeg har aldrig hørt om nogen, der går helt rundt. Så går hovedet igennem. Kom lige se. Fundet i en lejlighed. Ja, tror jeg. Hold da kæft. En gruppe håndværkere gjorde i dag et yderst makabert fund her bag mig i ejendommen midt i København. De indre organer er blevet fjernet, mens underlivet er skåret ud og opbevaret i en særskilt glasmontre. En læge fra Sprogø, Kurt Vad, forbinder dem alle fire. Jeg har en række folk, jeg mistænker for at være med i en større konspiration. Flest læger, men også journalister, politifolk, politikere. Skulle jeg sidde indtil? Du fik min liste med alle lægerne i gruppen. Jeg tror, de opdagede mig. Du bliver nødt til at fortælle mig politiet, hvad der er sket. Du ved godt, at jeg ikke kan sige det til dig. Hvad vil jeg sige? Det ved du godt. Kommer du havlige sagerne i lukket? Så dyringerne.